Ja. Altså, det er frihed og anarki ud over alle grænser. Simpelthen. Man kan ikke få større frihed, fordi man kan gøre alt, hvad man overhovedet, der passer en. Ja? Det er så bare inden for de der rammer, som er en billigramme. Men der har man så også virkelig en uendelighed af frihed. Det er det med farver. Jeg har jo ikke sådan nogen specielle forestilling om, at farver de betyder noget, andet end det de er. I retning af, ja, altså det der med at grønt og godt for øjnene, det synes jeg er helt forfærdeligt ude på. Jeg synes, det suger helvede til. Hvis ikke det er en bestemt grøn i hvert fald. Men så også det der med, at rødt det skulle være stå for et eller andet, og violet der for noget andet igen, og alle sådan nogle ting der, det kan jeg ikke sætte i forbindelse med det. Der er selvfølgelig nogle farver, jeg har svært ved at bruge, fordi jeg ikke er forstand nok på det, og fordi jeg ikke er, at jeg ikke sådan er kolorist på den måde, ikke? Altså, men jeg prøver da samtidig alligevel, og jeg bruger også samtidig nogle farver, jeg egentlig synes er forfærdelige, for at gøre noget andet. Vi har været 5-6 år, vi rendte sgu rundt der. Det synes vores møder var i orden. Så synes vi, det var skideskægt at rende op på den der bro. Og når så lokomotivet kom, for det første synes vi, det var sjovt for alt det der røg i hovedet. Simpelthen, vi forsvandt i en stor sort røgsky simpelthen. Ikke? Det var skide sjovt. Men så var der også, jeg tror det var mig, der fandt på det var også sjovt at prøve at se, om man kunne nå at pisse ned i lokomotivets skorsten, inden det kørte ind under broen. Simpelthen. Så det var mest det, vi gik ud på. Men så også det der med at blive indhyllet i røg, det er jo noget, det er jo noget, der har været med til at give mine billeder det udtryk, de har. Simpelthen. Jeg kunne også i den gade, hvor vi boede for eksempel, ikke? Jeg kunne, hvis det var regnvejr, hvis det virkelig regnede, så kunne jeg stå i den gade og komme helt i sådan en eller anden mærkelig meditationsstemning. Ikke? Jeg kunne stå der i timevis og bare lytte til alt det vand, der løb ned i resten i rendestenen, ikke? Og sådan være et med det der regnvejr. Det var sådan, jeg var helt inde i det, ikke? Altså det var fuldstændig. Og sådan er der nogle små ting, ikke? Fra barndommen, der blandt andet det med røgen fra lokomotivets skorsten, ikke? Som jeg forsvandt i og sådan noget der. Altså det tror jeg har en betydning for, at jeg kom til at lave den slags billeder, jeg gjorde. The next tune is called Vibrations.
Det er samtidig at gå ud i køkkenet. Og ellers har gang i noget, så går jeg ud i køkkenet. Men når jeg så kommer ud i køkkenet, så står jeg bare og glor. Jeg tænker, fanden. Hvad skal jeg her? Aner ikke, hvad fanden. Så går jeg herind igen. Nu ser jeg og tænker lidt over, hvad skulle du i det køkken? Det kan jeg ikke huske. Ikke? Nej, det kan det ikke. Nej, for det er for lille. Jeg kunne da have den i Det er for lille en nøsten eller for stor sømod. Så er der et nyt problem, og det er... Afskæringen? Ja. Nej. Nej, nu sidder du og laver kunster der. Jeg har lige taget en tur. Jeg tror, jeg lige jeg kunne få sådan en film, at du viste alle, jeg kendte til Jægerdansk ude. Jeg vil have lov at sige, at jeg tror, jeg er ekspert i sort. Alle mulige varianter af sort. Hele skalaen faktisk er sort. Fra falske sorte til de dybeste sorte. Ja. Det har jeg jo, det tror jeg nok, jeg tør sige. Jeg er kolorist i sort. Der kan jeg lave de mest fantastiske nuancer. Tag en pariserblå og blande noget brændt umber i. Få fantastisk sort ud. Det er en falsk sort, den kan fandme flot. Ja. Og jeg kan køre på, ja, fra den ene og den anden sort, og blank sort og mat sort. Ja. Jeg kunne godt tænke mig en sekvens, hvor der virkelig kommer en masse cigaretrøg op på. Nu elsker jeg jo det, der hedder en cadmiumrød, specielt en mørk cadmiumrød. Og hvis man smører den tyndt på, for eksempel, så vil den blive så dejlig tør og så dejlig rigtig cadmiumrød i det. Og det udtryk, den har i sig selv, kan være nøjagtigt det samme som sydsort. Hvis man sætter dem ved siden af hinanden, så udtrykker de faktisk det samme. Og derfor ikke for at lave grin med noget, eller for at tage pis på folk, når jeg siger, at rødt og sort, det faktisk er det samme. Det er mit forhold til farver, ikke? Altså, de betyder sgu det samme. Det er måske lidt flot at sige, at jeg ligefrem er ekspert i sort, men når jeg nu føler, at jeg behersker det, jeg har også lavet mange gule billeder gennem årene. Det har så som regel været en citrongul, noget i den retning. Og hvis jeg har smurt den tynd på med madterpentin i, så synes jeg, at den er rigtig flot. Hvis jeg har smurt den tyk på, så er det ud af helvede til. Så farven har også noget at gøre med, hvordan man smører den på. Men når man kigger på et billede, så bliver farver brugt på en anden måde end i dagligdagen. Det er jo meningen med at male, at så bruger man jo farven for farvens egen skyld. Og så tror jeg, det gør en hver maler, så tror jeg, det er lige med, hvad der er på billedet stort set. Uanset hvilken historie man vil fortælle, hvis man vil fortælle en historie, eller uanset hvad pokker det er for en slags maleri, om der er heste på, eller kopper og kaffekander, eller firkanter. Og der er ikke noget trist ved sort. Overhovedet ikke. Tværtimod. Og hvis jeg så spørger dem, hvad er glade farver, så plejer jeg at få
det svar, at jamen, det er jo sådan for eksempel en flot violet, og en gul, og rødt, og blåt, og grønt, og alt det der. Ikke? Og så er det, jeg plejer at sige, jamen altså, det er jo så ligesom skriget af Edvard Munch. Der er alle de der glade farver på, men det er sgu da ikke et særligt sjovt billede at se på. Og det mener jeg. Det var meget fint, at jeg blev nødt til det der. Det gør jo ikke noget. Det var for snævert for mig, synes jeg, men det der, jeg havde et billede her først. Og så synes jeg, så syede jeg et stykke på der, så ja. Og sådan en syning der, den er jo egentlig udmærket. Ja. Spiller man ind i det. Det tager jo for sen. Det kan jo godt tage, det kan tage lang tid inden det her det bliver til noget. Og ja. De havde et jubilæum, jeg mener det var i 1992, jeg husker det ikke helt nøjagtigt. Og så var der en forening, der hed Gymnasiets Venner, og de havde samlet nogle penge sammen, fordi de syntes, de godt ville forære gymnasiet et kunstværk under en eller anden form i den anledning. Og jeg fik så en henvendelse fra gymnasiet, der sagde, at vi har et beløb stående her til rådighed, vil du lave noget? Og det ville jeg da gerne, og hvis det måtte være, hvis jeg kunne få fri hænder. Ja, det ved jeg godt. Ja, det er jo fedt. Jeg var slet ikke klar over, og efterfølgende har gymnasiet så også anskaffet sig på forskellige vis flere af mine ting, som vi lige kan få et kig på også. Og så på den måde er der faktisk et lille Erling Jørgensen Museum på Koldinghams Gymnasium, sammen med i øvrigt en hel del andre fantastiske gode kunstværker. Eller undskyld. I al beskedenhed. I al beskedenhed, ja. Nå, men det var lige et kig sådan der. Nu mistede jeg jo lige tråden. Så skal jeg gentage hele lortet, eller kan du klippe ud? Du vil gerne have, at jeg gentager hele lortet. Ja, lav lige en mere. Det er sgu det bedste. Altså, også fordi nu har du den selv frisk, ikke? Og jo. Så, Ja. Ja. Ja, jeg gør så. Ja. Jeg kan nemlig ryge, mens du arbejder. Ja, bevares. Når jeg starter på et billede, så foregår det tit på den måde, at jeg i første omgang bare smider noget farve på, fordi der skal være noget, der skal være noget materiale, jeg kan bruge. Og det kan tage meget lang tid, inden der overhovedet kommer noget som helst ud af det. For jeg aner ikke, hvad der kommer til at ske undervejs. Men jeg er ikke nogen spontan maler overhovedet. Alt hvad jeg gør, selvom det måske ser tilfældigt ud, det er i den grad overvejer selv de mindste eller de største klatter, der er i hvert fald taget stilling til det. Og hvis jeg sommetider kommer til at gøre noget spontant, så er det som regel det modsatte af, hvad folk egentlig forestiller sig. Det er, hvis jeg mangler en farve et sted, så har jeg altid nogle papirstykker lidt i forskellige farver, og så kan jeg tage sådan et lat papir og sætte op og se, om den farve vil være godt der. Og hvis den så samtidig har en sjov geometrisk form, som jeg synes, det var også fint, så maler jeg den med det samme, og så rører jeg ikke mere ved det. Og det er en virkelig spontan handling. Der bliver ikke ændret på den. Det var ikke så godt med det. For nylig, der har jeg jo lavet en hel masse billeder i hudfarve, kødfarve, som man
kalder det flæskefarve. Det hedder den. Flæsktint. Sådan en underlig rosa. De er lysrøde. Så bliver folk sgu også sure. De forbinder et eller andet med lysrødt, som ikke er så heldige. Jeg ved ikke, hvor de har det fra. Så kommer den der dejlige, flotte lortebrun oven på lysrødt, så går det helt galt. Det kan de altså ikke have. Så det vil sige, at nu har man så pludselig både en farve, man normalt vil kalde lys, og temmelig glad og flot. Så er det også galt. Så det er svært. Så det er nok meget godt, det er dem der, man rammer Det må godt være nogle lidt kraftige. Ja. Ja. Men det er ikke så meget dit yndlingsbillede, så du vil købe det, vel? Så det er ikke råd til. Det har jeg simpelthen ikke råd til. Nej, det er da ikke bedre. De tre er fine sammen. Ja. Men jeg tror ikke, man skal tage mere. Tror du? Det er der på venstre side. Prøv at få det i midten, eller... Kan du godt lide det? Det kunne man jo godt, men så den er så mange, der så skal der altså være fint. Du kan ikke lide med det der. At det skal være et ulige antal. Det er det faktisk. Fra den periode i hvert fald, der er det et meget naturalistisk billede, der for en gang skyld forestiller noget bestemt. Og det er nemlig en stor frønne graffitimur i en udkant af Paris, sydpå. Jeg tror stadig til Budokan eller sådan noget. Og det så sådan ud. Så det er simpelthen den mur. Det dybest set drejer sig om, når man laver maleri, så er det farven og det maleriske. Og så bliver motivet underordnet. Hvis jeg går på udstillingen og ser nogle billeder bagefter, gør det mere og mere sjældent, fordi jeg kender med den alder, jeg har, så kender man jo det meste. Men heldigvis kan man da samtidig stadigvæk blive overrasket. Men hvis jeg så har set et rigtig godt billede, så kan jeg næsten aldrig huske, når jeg kommer hjem, hvad der var på det. Selvom der har været en masse på. Der kan godt have været personer, mænd og alle mulige ting på. Jeg kan ikke huske, når jeg kommer hjem, men jeg kan huske nogle farver, og jeg kan huske, hvorfor det var godt. Og jeg er fuldstændig ligeglad med, hvad der er på et billede. Stort set så synes jeg, at det kan være lige meget, hvilken farve man bruger. Og der må jeg jo så sige, at jeg i mange år har brugt det sort. Jeg synes jo, sort er en fantastisk flot farve. Det er måske den allerflotteste, der findes. Og så er der jo tit nogen, der har spurgt mig, især hvis jeg maler gråt og sort, eller brunt, det kan jeg også godt lide, men det har jeg svært ved. Men nu har jeg fundet omsider en brun, som er så rigtig dejlig brun, at jeg kan bruge den, så den bruger jeg ofte. Men så er der jo tit nogen, der har spurgt mig, om jeg ikke har noget i glade farver. Og så plejer jeg at sige, at det har jeg masser af, fordi jeg synes, det er glade farver. Der er også nogen, der samtidig har sagt, hvorfor må der ikke være figurer på dine billeder? Hvorfor må der ikke være sådan nogle elementer? Og så siger, det må da også godt, men nu er det bare ikke lige det ærne, jeg har været ude i. Så kunne man omvendt sige, hvorfor må der ikke være røde firkanter på et billede med en kronhjort? Det kunne da lige så godt være. Det spørger folk aldrig om, når de ser et billede med en kronhjort eller en skovsø. Hvorfor er der egentlig ikke nogle firkanter et sted? Men hvorfor ikke? Og det er jo det, jeg mener, at det er sgu ligegyldigt, hvad der er på billedet. Men det er da svært, hvis man ikke er vant til at kigge på billeder selvfølgelig, ikke? Men altså, man må bare være klar over, at det er ikke sikkert, at der er en historie i dem.
Og for mit vedkommende er der ingen historie. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra, og jeg ved ikke, hvad det går ud på. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved heller ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg er heller ikke interesseret i det, men jeg gør det altså. Min far, han var jo god til at gemme mine mine udgydelser på et tidligt tidspunkt. Så det her, det er lavet i 1945 på sådan et stykke pap, man får i lageren. Og det vil sige, der har jeg så været 4 år. Og det sjove ved det er, at jeg kan huske, da jeg lavede det. Lige så tydeligt, og jeg kan huske, at de der kvadrater, forskellige farvede kvadrater, det nemlig er mursten, det skulle være et hus. Og det der, det er en dame, der sidder på en sten, og hun har sådan noget tøj på, som min mor havde på det tidspunkt. Der havde damer jo sådan, så havde de også en røv om halsen, ikke? Og sådan noget der. Og så ved jeg ved ikke rigtig, hvad det der, det ligner noget af en båd, men det tror jeg ikke. Og så og det er så selvfølgelig jo grantræer, ikke? Men altså den måde, det er malet på, og farveholdningen i det synes jeg peger hen på mine senere billeder. Også da jeg lavede figurbilleder. Den måde at gøre det på, og også med de der kvadrater, det har jo igennem årene også været et fast element i mine billeder, ikke? Så på den måde, der synes jeg, at der kan jeg godt kende, samtidig med at jeg også kan huske, at jeg lavede det. Og derfor tror jeg, at det stort set er det samme, jeg stadigvæk laver. På en anden måde. Ja, nu synes jeg også, det er og ikke jeg kan risikere at lade den hænge på skabet. Der sker jo ikke andet end at ramme af flaskeårsstiller. Jeg ved ikke, hvor meget plejer du at lukke vinduet? Har bare lige sådan til, skal den på hasperne? Ja, det kan den godt komme. Ja. Der er jo noget, man ikke kan løbe fra, ikke? Og det tror jeg heller ikke, man skal gøre så de store anstrengelser for. Men man kan i hvert fald prøve på, det kan man jo i hvert fald gøre, man kan, for at det ikke skal blive rutine, ikke? Altså, det er jo derfor, jeg så tit med vilje prøver på at lave tingene om, ikke? Når man kan mærke, at nu gør hånden bare det hele for en, ikke? Fordi den bliver vant til at gøre de der ting, som man nu er dygtig til, ikke? Og det er jo det kan man jo ikke bruge til noget. Ikke andet, det vil lave et dygtigt billede, hvad skal man bruge det til? Jeg maler bare, ikke? Og prøver på, som jeg har sagt så tit, at lave det pænt og ordentligt. Om det så bliver til kunst, det vil jeg jo ikke vide. Men altså, jeg aner jo ikke, hvor kommer tingene fra, det kan jeg jo ikke. Og jeg tror, jeg synes, det går mere og mere op for mig. Hvis ikke vi skulle dø, hvis vi levede i al evighed, så lavede vi sgu ikke kunst. Hvad skulle bruge det til? Det tror jeg. Og der er jo også noget med, at når man selv får en stor kunstnerisk oplevelse, ikke, at uanset hvad det er for en, så er der sgu, hvis ikke der er bare et lille bitte memento mori i det, så er der ikke noget ved. Og det er der jo som regel. Hos Chaplin for eksempel, ikke? Han var hylde morsom. Det er jo ikke ensbetydende med, det er trist, at der er et memento mori. Tværtimod, det behøver det ikke være. Det kan også være, Mozarts musik kan være jublende, men samtidig har det jo også den der vemod, ikke? Og der er også et memento mori i, ikke? Og hver gang man bliver stille over for noget, der virkelig er, så rører det jo lige ved det der, ikke? Det er jo så tydeligt, det er jo uundgåeligt, ikke? Forfaldet og det hele, det var jo ikke evigt. Og så Rembrandt, al stor kunst, ikke? Det har jo den der side af det. Uanset om selv Matisse, synes jeg, i hans mest dekorative
billeder, ikke? Det ligger, for mig at se, ligger det i den måde, han kan smøre en tør cadmiumrød på, som bliver ved med at være tør. Der ligger også den der lille nerve der, ikke? Trods alt. Synes jeg. Så det er det handler om. Det handler om, at vi skal dø, tror jeg. Er det kunst? På den ene eller anden måde. Så kan du jo bare... Det var så det. Det var det. Ja. Det er nok. Ej, jeg vil godt have lidt mere. Og så har vi også privilegeret på den måde, at, eller jeg har i hvert fald været, at jeg hele livet har lavet ting, der ikke kan bruges til noget. Og det synes jeg er det bedste ved det. Nej, nu er det ikke. Men det, jeg synes er sjovt, det er, hvis jeg pludselig har lavet noget, jeg selv får en oplevelse af at kigge på, som jeg synes er, nej, det var sgu sjovt. Men det er mig, der har lavet det. Indeholder også sådan noget, ikke? Det synes jeg er sjovt. Men det er jo ikke noget, jeg så har bestemt med vilje. Og sådan er det, man kan ikke lave kunst med vilje heller. Jeg ved sgu ikke, hvornår det er kunst, og om det i det hele taget er det. Selvfølgelig ved jeg, jeg ved heller ikke, om det er godt, men jeg ved, når jeg synes, jeg er færdig med et billede, så er det fordi, det giver mig en eller anden oplevelse, som jeg heller ikke helt kan definere. Ved den første prøvefilm, der snakkede vi om, at der skulle være en scene, hvor der var noget